Jeg har også selv behov for at sige, at jeg selv er ateist. Jeg synes, at alle religion er super fjollet. For mig der er religion, det er sådan lidt ligesom X-faktor og paleo-mad. Jeg kan godt registrere, at der er mange mennesker i samfundet, der går op i det, men jeg er lyst til at slå dem med en fisk. Altså, men det må man ikke. Det må man ikke, så det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det vil også blive dyrt i torsk. Hvad skulle det? Men så jeg kan godt forstå den reaktion, der kom på Mohammed-tegningerne. Altså, jeg kunne godt mærke den i mig selv også. Jeg kan godt forstå det der med, at der kommer nogen udefra og vil potdute en nogle religiøse dogmer, man ikke selv har. Det kan godt. Man blev sådan lidt, ja, okay, nå, okay. Skulle vi så lige få tegnet Mohammed i en fart, eller hvad? Altså, der havde ikke nogen værdi for mig, før du nævnte det her store mufti, men nu blev det da lidt grineren der, hvor du lige nævnte det. Der kommer det der viking-gen op i en eller anden måde. Jeg er fuld, og nu er jeg sur. Det bliver bare så mærkeligt, altså. Også fordi sådan religiøse dogmer, det er så dumt jo, fordi der er sådan firkantede regler. Altså, du kan jo, der er jo altid huller i det, altså. Okay, så må man ikke tegne Mohammed. Ej, hvad sjovt. Okay, så leger vi den leg. Men må jeg egentlig godt snakke om, at jeg godt kunne tænke mig at tegne Mohammed? Det vil jeg da udmærke, altså et lille hul i reglerne der. Men jeg skal ikke tegne Mohammed, hvis jeg skulle, så lad lige starte med to buskede øjenbryn. Øjne. Ja. Næse. Hår ud af næsen. Mund. Joint i munden, sobriller på, sådan der nissehue, nu kører vi, mand. Kan I se, hvad der lige er sket? Vi har alle sammen lige tegnet Mohammed ind i hovedet. Ha, skakmat religion, mand, altså. Jamen, det er så dumt, hvad med bare at tage en prik på et stykke papir og sige, det der, det er Mohammed på helt vildt lang afstand. Hvis der så var nogen blevet sure, så kunne man bare sige, nej, ved det lige lidt? Nej, det er buber. Det er buberprikken. Læg griflen igen, den forkerte prik, du er sur på, den anden prik er derhjemme. Det er så dumt at lave firkantede regler over for danskere. Vi har haft skattevæsenet i 200 år, og vi løber i cirkel om det lort der. Altså, du må ikke tegne Mohammed. Du er nødt til at udspecificere dine regler i Danmark. Så må du må ikke tegne ham med kridt, farveblønd eller kuglepind. Det duer ikke. Du må ikke tegne hans spejlbillede. Du må ikke finde en, der hedder Jakob og ligner Mohammed og tegne ham. Du kan ikke bare sige, du må ikke tegne Mohammed. Vi skal nok finde ud af det. Altså, må vi animere ham? Det er så dumt, altså. Jeg bliver bare sådan altså, jeg ved sgu ikke. Jeg tror bare som dansker, man har svært ved det, når nogen putter noget så højt op på en pedestal. Har I tænkt over det? Altså, vi har ikke nogen pedestaler her længere. Vi har ikke noget, der er over os. Så når der kommer nogen andre og putter noget derop, så er man sådan lidt med. Vores mest ikoniske symbol, det er en lille havfru. Vi har selv skåret hovedet af en 3 gange, mand. Vi er altså kold i røven, det skider jeg på. Jeg glæder mig jo til den dag, der er nogen, der kidnapper den lille havfru, fordi de tror, hun er vigtig for os. Og laver sådan en terrorvideo, hvor hun sidder med et ISIS-flag her, og de tror med at skære hovedet af hende. Og sætter det på TV2 News, og alle danskere bare sidder. Ja, I kan jo følge den stiplede linje, hvor vi selv gjorde det sidst jo. Ja. Vi er fucked op i hovedet, det ved I godt, ikke?